Hej, Michael her fra Get Fit Studio. Jeg har en stor nyhed, som jeg godt vil dele med jer. Efter sommerferien så starter vi op med nye hold igen, og vores Get Fit hold, de er så populære, at rigtig mange af vores hold er allerede udsolgt og har været det længe. Og vi har fået så lange ventelister på flere af holdene, at vi tænkte, at vi måtte gøre noget ved det. Så vi har simpelthen besluttet os for at udvide vores træningssal herinde, som jeg går rundt i. Og det gør vi ved at inddrage lokalet bagved, som I kan se her. Så vi river simpelthen den væg ned og inddrager lokale ved siden af. Så det her lokale, det bliver udvidet, så vi kan have plads til 4 mere på hver af vores Get Fit hold. Så hvis du har været på vores hjemmeside for nylig og set, at nogle af holdene har været udsolgt, så prøv at gå ind og kigge igen, fordi måske er der rent faktisk kommet flere pladser, da der er kommet 4 ekstra pladser på hver af vores Get Fit hold. Det var bare lige det. Så nu ved vi også godt, hvad vi skal bruge noget af sommerferien på, inden vi starter op igen fra mandag den 12. august i uge 33. Ha' en dejlig sommer, og vi ses. Hej.